Hej, velkommen til Brainworld AI. I dag så skal vi bare lige kigge på, hvad der er af chatbots på markedet. Nogle af dem i hvert fald, og det er egentlig alt. Lad os prøve at se. Jeg har her taget nogle af de mere populære, i hvert fald i Danmark. ChatGPT. Næsten alle kender ChatGPT. Det var en af de første, der kom ud sådan på det offentlige marked sådan på kommercielle vilkår. Så har vi Claude, som også er meget populær, specielt i forbindelse med programmering og softwareudvikling. LeChat, en fransk model, som er god på dansk også. Lumo, som også er en schweizisk model. Og den er også god på dansk. Så har vi Google Gemini's og Copilot, som er den, der er i Windows indbygget på sin vis. Så er der Grok, som er Elon Musks take på en sprogmodel. Og endelig så har jeg her installeret på min egen maskine en sprogmodel. Lige den her er ikke en så stor sprogmodel, men det er meget praktisk. Den kan køre på min egen maskine. Og den vil jeg nok bruge til at demonstrere en del af tingene. Både fordi, at det er, så behøver jeg ikke køre over nettet, så bliver tingene her på min computer. Og ellers så vil jeg anbefale, hvis man skal prøve at så let frem med de her chatbots, så vil jeg starte med Lumo. Den er god på dansk, og ens data bliver ikke brugt til at træne på, eller i det hele taget, så bliver de ikke brugt. Det siger de i hvert fald. Så det vil være mit bud for en starter. Held og lykke. Ciao.